August, August, du kan også gøre sådan her. Wow. Er du så det smager bare helt vildt godt, ikke op, Freja? Og du valgte selv krømmel. Ja, og det er også dejligt at få lidt sukker, når man lige har været nede og puls rundt med det lejeovn her. Ja. Vil du have mere drik selv? Vil du have mere drik?